I dag skal vi lære at lave et skjoldlogo i Photoshop. Det gør jeg starter med at lave et layer, som I kan se pixelsene her. Sådan. Jeg skal lige der. Så tager jeg pen tool, laver en punkt der, punkt der, punkt her, og forbinder til sidst. Så går jeg ind i pen tool igen og add point tool. Den er der her i midten. Trækker den ud. Se, ganske fint. Højreklikker og trykker make selection. Der trykker man bare OK. Så nu skal vi have farve på. Det vi gør er at gå op i edit, fill, background color, fordi jeg vil jo have den mørke farve. Så ser det sådan her ud. Men det er jo ikke helt optimalt. Så går jeg ind i rectangle tool, klikker, så den ikke er markeret mere. Sletter halvdelen. Så laver jeg en hurtig genvejstast. Ctrl J. Det gider den ikke. Så skal op i den her pilen. Ctrl J. Det gider den stadig ikke. Så nu gad den. Ctrl J. Fint. Ja. Nu skal vi have den vendt om. Går vi ind i edit, transform, flip, horisontal. Så er der to layers i to forskellige retninger. Så dem sammen, så bliver det til et skjold. Skulle det meget gerne blive. Sætter lige dem sammen. Klikker på begge. Holder shift ned for at få begge to markeret. Og Ctrl E for at merge dem. Så mangler vi tekst. Den kan vi kalde klub navn. Jeg plejer altid at have den tykke i Murite Pro. Forskellige hvad for en størrelse. Det sidder tit og leger med, før det bliver ordentligt. De skal selvfølgelig have en farve. Så jeg går ind og vælger en farve, en flot rød. Ja. Den blev så ikke nogen farve. Tager jeg lige text tool igen. Flipper jeg lige farverne rundt. Sådan. Flot rød. Der mangler jo et motiv, som I alle nok kan se. Nu vil jeg lave et meget, meget enkelt motiv. Ja. Sætter punkt der og der. Så skal den bare lige være færdig. Hvor er det flot. Jeg glemte lige at lave et nyt layer. Det gør jeg ved den lille knap hernede. Så er der en layer.
får det tilbage. Fill foreground. Skal jeg lige... Skal jeg lige halvdelen fra. Og gør jeg som da vi lavede logoet. Eller skjoldformen. Klikker jeg på den. Og laver en ny en. Så går jeg op i transform horisontal igen. Skal lige have skåret det om, så det passer til logoet. Klikker på logo, er skjold formuleret og markerer udenom. Sletter jeg på begge to. Husk lige at markere dem begge to. Hold shift nede og tryk på begge to. Og Ctrl E, så det bliver et layer. Så har du ellers et ganske fint logo her. Skulle måske lige få den ned i 96. Sådan. Sådan laver jeg logo.